Der er ikke ret mange danskere, som skilter med, at de beder til Gud. Vi er et blufærdigt folkefærd, og bøn er ikke noget, man taler så meget om. Men nu våger vi os ud i det. I en række programmer vil vi tale med forskellige mennesker om bøn. Og det er jo med mange forskellige slags mennesker. Politikere, videnskabsfolk, journalister og ja, forfattere. Måske viser det sig, at vi har mere til fælles, end vi tror. Når vi beder Fader vor, så beder vi Gud om at komme ind på banen. Vi siger, du skal ikke bare blive din himmel, Gud. Træd ind i mit liv. Og det gør han så gennem bønnen. For når man beder om hjælp, så viser der sig ofte nogle muligheder, nogle veje, man kan gå. Måske ikke dem, man troede eller håbede på, men nogle andre. Og Fader vor rummer desuden kristendommen i en makketerning. Og den makketerning handler programserien Søstrene Bisp og Fader vor om.